Mange køkkener kan i dag gøres nye ved hjælp af en økonomisk fordelagtig køkkenrenovering, hvor låger og skuffer og bordplader, diverse lister, frisider udskiftes, alt efter mål, der passer netop til dit køkken. En køkkenrenovering er til dig, som ikke ønsker det store byggerod, som et nyt køkken giver. Der kan laves mange individuelle løsninger, f.eks. udskiftning af enkelte skabe. En ny sokkel i alu, som sættes uden på den gamle. En ny bordplade med underlimet vask. Vi bruger udelukkende kvalitetshængsler og skuffer med softlook. LBK Renovering har renoveret køkkener siden 1999 og bygger på håndværksmæssig uddannelse. Vi lægger stor vægt på den personlige og individuelle betjening. Når vi giver et uforpligtende tilbud på din køkkenrenovering, er det håndværkeren, du har besøg af. Sælger og montør er altså samme person, hvilket giver dig de optimale muligheder for en kvalitetsløsning. Ring til mig og lad mig hjælpe dig med at få dit køkken til at se ud som nyt, fungere som nyt og holde som nyt køkken vil gøre.